Så svært det bare, hvis den lægger nu. Hvis den gør så færdig med at lægge nu, og jeg dør. Recording er startet. Ja, så begynder vi. 8 i liv. Og der ikke kommer nogen bag mig. Ja. Der er nogen, der er i skudkamp, kan jeg høre. 7 i livet. Det må jeg godt vente, så jeg ikke står igennem mig der. De der huse der, de er en del af cirklen. Jeg ved, der gemmer sig i det hus der. Der er en, der skyder derovre, hva'? Nå, der er sikkert en, der gemmer sig lige der. En død. Nu stopper skyderne. De er færdige med deres skud. Lige om lidt, så kommer cirklen. Ja. Hvor er den næste cirkel? Really, nigga? Hvorfor er det over ved huset der? Der sidder helt klart inde i det hus der, og er klar til at pikke os af med det samme. Fem i liv. Der er en anden, der har set ham der, jeg skød efter. Jeg skal til at begynde mig snart. Fem i liv. Det var kom fra huset der. Jeg ser ham. 3 i livet. Han er lige derovre. Han ligger i græsset, ham der. Det er så galt, hvis jeg dør, mens jeg er i gang med at drikke det her. Han skal komme over mod mig, ellers så dør han. Ham der, han er nødt til at komme herover. Hvis han ikke gør det, så dør han. De 2 sidste er helt klart over i huset. Jeg har ved det bare næsten. Kan jeg da se ham? Hvis jeg kigger ordentligt godt efter, tror jeg kan se ham. Jeg er ikke sikker. Han har 1 minut til at bevæge sig. Jeg skal bare stå og spille den. Ja. Jeg skal bare ligge her og spille den tålmodigt. 3 i liv. Han ved, hvor jeg er. Jeg ved, hvor han er. Træet. Der er den anden. Hvad med dig? Okay, en ved huset derovre, en ved træet. Han sidder og kigger på mig lige nu. Men de er nødt til at komme herover. Han er ude på zonen, ham der. Jeg skal stå og bare vente på, at han bevæger sig. Han skal bevæge sig, hvis han ikke vil dø.
der kommer en. Oh god, jamen! Oh my god! Det føles fandme godt, det der. Ej, jeg var fandme heldig med zonen. Hvordan stopper jeg lige hurtigt der recording?